Hallo? Hallo? Ej, hvor irriterende. Hvad sker der, hvis man trykker på denne her knap? Det virkede sgu. Ha, fedt. Skat, jeg går ind og sover. Sove? Jamen, du har lige sovet 8 timer. Ja, men jeg er træt. Hvor er min sofa henne? Det er sgu det. Nå. Det er meget fedt. Så, lad den være der, så der ikke sker nogen uheld. Det var en hård dag. Fanden er jeg havnet lidt ned. Okay, ham der vi har hyret til at slå græsset, han er godt nok kreativ. Det var alle pengene værd. Nice. Hvor stort det ikke, mand. Griner. Fanden, mand. Dumme sten. Jeg er godt nok sulten. Det kunne være, man skulle til at køre hjem af.
Hvad sker der? Ej, det sker bare ikke igen, det her. Hallo? Ej, hvorfor blev der helt sort? Nå. Jamen, så husk at like videoen, og så subscribe til min kanal. Så prøver jeg lige at finde ud af, hvordan jeg kommer tilbage igen. Og tusind tak, fordi I så med. Ja, vi ses næste gang. Hej.